I Det Konservative, eller C, som nogen nok kender os, går vi ind for, at der skal være mere respekt for lærerne og mindre larm i klassen. Larm i klassen kan ødelægge undervisningen for andre elever. Hvis det kan lade sig gøre, kan skoledagene igen blive kortere, og lektieferierne kan blive fjernet. Vi mener, at med et uddannelsessystem i verdensklasse har unge de bedste muligheder videre i livet. Det vil også gøre Danmark mere konkurrencedygtig og rigere. Vi ønsker et grønnere Danmark. Vi har selv ansvar for den verden, vi giver videre til vores børn og børnebørn. Vi vil derfor omstille Danmark til vedvarende energi og forske og innovere os til et grønnere samfund. Global opvarmning gør os utrygge, og det kan lede til, at vi bliver ukoncentreret i hverdagen og ikke arbejder hårdt nok. Vores mål er, at vi er overgået til 100% vedvarende energi i 2050. Det vil ske ved at vi formindsker CO2-udslippet, og at vi producerer mere økologi. Danmark skal være et trygt og sikkert land, og derfor indgår vi i Forsvarsalliancen med andre lande, hvor vi passer på hinanden. Men for at vi kan holde vores del af aftalen, som vi har lovet de andre lande, at vi vil gøre, skal vi investere flere penge i forsvaret. Det skal vi også gøre for at se på vores soldater og sige, at de nok skal komme hjem igen. Også i Det Konservative Folkeparti vil sørge for et trygt og sikkert Danmark. Det vil vi gøre ved at investere flere penge i forsvaret. Vi skal trække vores del af læsset i NATO. Danske soldater sætter deres spil på liv for at forsvare os, og derfor skal vi hjælpe dem. Bare fordi vi er et lille land, betyder det ikke, at vi ikke kan blive angrebet af andre lande. Og hvis vi ikke hjælper andre lande, vil det heller ikke hjælpe os. Og fordi vi er et lille land, betyder det ikke, at vi ikke skal hjælpe andre lande. Et moderne dansk forsvar skal have mulighed for at reagere til vands, til lands og i luften. For at vi kan gøre det, skal vi investere flere penge i forsvaret. Om det så kræver, at forsvaret får flere helikoptere eller flere fly, så skal Danmark være et bedre distancevåben. Mere politi og hårdere straffe. Vi ønsker ikke, at man kan møde sin gerningsmand på gaden kort tid efter, at vedkommende er blevet dømt. Det kan man desværre risikere i dag, fordi straffen i Danmark er alt for milde, og gerningsmænd derfor bliver sat alt for hurtigt på fri fod igen. Vi ønsker at hæve straffen for personfarlig kriminalitet. Vi ønsker, at indbrud skal straffes med fængsel, og personfarlige domme skal give en længere straf. Vi ønsker at afsætte flere penge til politiet. Der er ingen grund til, at uddannede politimænd skal sidde i en fotovogn, når vi sagtens skal få automatiske fotovogne. Vi har større gavn af betjentene, når de går rundt på gaden og sikrer, at alt er, som det skal være. Og hvis der er brug for det, skal de være på stedet hurtigere og være forsynet med mere udstyr. Det er bedre at forebygge end at helbrede. Derfor ønsker vi at styrke SCP-samarbejdet og gribe tidligt og konsekvent ind over for unge, der er på vej ind i en kriminel livsstil. Vores forskning er, at vi kan opnå et Danmark uden ghettoer. I dag er ghettoerne bestående af voldsvåben og narkokriminalitet. Det er et problem for vores samfund, men det er også et problem for de unge, der vokser op i områder med dårlige forbilleder. Derfor er det en del af forebyggelse af kriminalitet, at vi får afskaffet ghettoerne. Lavere skat og virksomhedervækst. Vi ønsker at fjerne punktafgifter på dagligvarer, som ikke er til for at regulere direkte skadelig adfærd. Det vil betyde, at danskerne får råd til sundere mad, når de køber ind, eller at pengene kan bruges til andre ting. Det er også vores forestilling, at registreringsafgift på sigt kan afskaffes helt. Det vil give alle bedre mulighed for at få råd til sikre og mere miljøvenlige biler. Også familier med mange børn. For at få råd til det, vil vi indføre en skat, der primært rammer forurenende biler. I dag er den gennemsnitlige danske bil omkring 9 år gammel, og det er en stor belastning for miljøet. Vi går også ind for flygtningepolitik. Vi mener nemlig, det er bedst for Danmark og alle, der bor i Danmark, at vi stiller klare krav til flygtninge. Vi ønsker at stille klare krav om, at man skal lære dansk, hvis man flytter til Danmark. Man skal også respektere den danske lov, orden og den danske kultur, hvis man vil bo i Danmark. Det betyder ikke, at man skal indrette sig efter den danske kultur og spise svinekød, hvis man er muslim, men man skal lade andre gøre det i fred. Vi ønsker, at færre flygtninge kommer til Danmark. Vi vil dog gerne hjælpe de flygtningelejre, som har brug for det. Vi ønsker ikke, at man skal kunne søge asyl i Danmark. I stedet skal man kunne søge asyl i de officielle lejre, som er rundt omkring. Sagsbehandlinger og ventetider skal derfor foregå i lejren. Danmark skal selv vælge, hvem og hvor mange, der skal komme ind i Danmark. På den måde får vi en bedre chance for at håndtere de flygtningestrømme, og så bliver det nemmest for os at hjælpe dem, som har brug for det. Det Konservative Folkeparti er en del af Blå Blok og en del af en trekløverregering med Venstre og Liberal Alliance. Deres partiformand og justitsminister hedder Søren Pape,
og deres erhvervsminister hedder Brian Mikkelsen. De har også en børne- og socialminister, der hedder Mai Mercado. Den ideologi, der passer bedst til det konservative folkeparti, er konservatisme. Der er 11.812 medlemmer af det konservative folkeparti. Det Søren Pape siger i den her video, er, at vi er blevet for egoistiske, og vi tænker for meget på os selv. I stedet skulle vi tænke på alle dem, som har det værre, end vi selv har det. For eksempel folk, der er syge, eller folk, der mangler en forælder, eller begge to. Det kan vi gøre ved at donere til organisationer, som hjælper. Det konservative folkepartis første formand hed Emil Piper. Partiet hed dengang Højre, men blev så til det konservative folkeparti i 1915. Partiet er i dag stadig på højre side, men næsten på midten. De har i dag 6 mandater i Folketinget.